Hej. Hej. Godt du kunne komme. Men selvfølgelig. Når du tilbyder at komme over og spille og popcorn og snacks samtidig, så siger jeg da ikke nej. Shit. No. Du slår på den forkerte, det er godt. Og solbrillerne. Lækker. Okay, sådan der. Snupper jeg der så balance. Eller nej, jeg tager Pink Mobil. Der er Pink Mobil. Jesus Christ, nu er der også lige pludselig en masse efter mig. Shit. Sig mig engang. Hvorfor bliver spiludviklerne ved med at komme pigetøj på drengene? Jeg synes, det er så latterligt og dybt diskriminerende. Jeg kan ikke se på det. Så bare der. Ha! Skal kraftedeme lære det. Det er da også mærkeligt, at der er folk som ham, der går rundt med pigetøj på. Det er jo unormalt. Det må folk, der ikke er helt ordentlige i hovedet. Ikke sandt, Matt? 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 Matt! Hvad er det for noget at udsætte sin mor for, Matt? Kan du slet ikke forstå, at det sårer mig, når du ser sådan ud? Kom og få et kram af mor. Det er nok bare en fase. Det går nok over med tiden. Det kan ikke fortsætte på den her måde, Matt. Hører du? Du er ikke med at låne med tøj, Matt. Det var sjovt i starten, men nu er det altså ikke sjovt mere. Altså, du er ikke længere det med, det er mit liv med, Matt. Jeg synes simpelthen, du er blevet for mærkelig. Det er derfor, jeg forlader dig. Altså, du er en skændsel på alt det der mandligt. Jeg håber at vi ser hinanden igen, mand. Farvel, Matt. Matt? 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 Ja? Du har fuldstændig ignoreret mig et stykke tid. Hvad skete der? Jeg tænkte bare på noget. Klokken er også ved at blive mange, så jeg tror, vi drager hjem af. Men tak fordi du inviterede på Spil og Snacks. Ja, men hvad kan man ikke for venner? Ja, vi ses i morgen. Ja, det gør vi. Verden er trist og grå, men det er os, der giver kulør til den.